Hvis nu G er en funktion af temperatur og tryk, så kan jeg vel kigge på temperaturafhængighed. Temperaturafhængighed af G. Ja. Hvad er temperaturafhængighed af G så? Det vil sige, hvad er den partielle afledt af G med hensyn til temperatur ved fastholdt tryk? Det står i tavlen, jeg skal bare læse det. Jeg skal sammenligne det der med det der over. Det synes jeg har været langt nok i kurset, at jeg vel godt må begynde bare at spørge folk. Det er vel overnat, ikke? Hvem skal jeg spørge? Hvem tør jeg spørge? Niklas? Perfekt, minus S. Hvordan kunne du se det? Jakob? Ja, der er. Rigtigt. Så totaldifferential er jo dg. Det vil der virkelig stå. Det er jo den partielle afledt med hensyn til temperatur ved fastholdt tryk gange dt plus den partielle afledt dg med hensyn til tryk ved fastholdt temperatur gange dp. Det vil sådan totalt differentiale jo er. Det er det der. Og så skal man bare aflæse. Så det var minus S. Og det vil sige, at næste gang bør jeg vel ikke spørge, hvad er den partielle afledt med hensyn til P. Det er bare volumen. Men lad os lige snakke lidt. Den kan jeg også lige skrive her. Den partielle afledt af G med hensyn til, hvad siger det var tryk, med fastholdt temperatur, det er volumen. Hvad betyder det nu? Hvad er fortegn af S? Er der fastlagt fortegn, eller kan det have, hvad det nu har lyst til? Rasmus? Ja. Bortset fra det der pleje. Hvorfor? Det er den anden godt nok, men hvordan har vi defineret entropi? Jack? Rigtigt. S var K gange Ln til W. K er... Er den positiv eller negativ? Ja, den er 1, er der ikke? 1,38 gange 10 i minus 23. Og så er de passende enheder. En logaritmus er per definition positiv, så S er altid større end S er altid positiv. Hvad betyder det så? Hvis temperaturen stiger, hvad gør så den gipsfrie energi? Så er det. Den falder altid. Entropien er positiv. Den afledte er negativ. Det vil sige, den falder. Godt. Så lad os lige sammenligne her. Her har vi vel temperatur. Der har vi vel G. Og lad os sammenligne en gas med en væske og en faststof. Hvem har den største entropi? Altså halvning af gipsenergis kurve
Og det er, lad os sige, det er ved konstant tryk så. P lige med konstant. Så vi får bare nogle linjer for alle tre, gas, væske eller faststof. Og hældningen, det er jo den afledte. Så jo større S, jo mere går det ned i bakken. Altså falder entropi, gipsfri energi med temperatur. Hvem har den største gips? Hvem har den største entropi? En gas, en væske eller en faststof? Mathias? Hvorfor? Det er en fint svar. Kan vi også finde et andet svar? Mads? Ja, gas har nemmere ved at bevæge sig væk fra hinanden end faststoffer. Det er også rigtigt. Og så fortsætter argumentet lidt i Mathias retning. Er der en fra en Mika? Altså, jeg ved ikke, det er argument ude efter, men i en gasfase, der vil også være betydeligt flere bidrag til den samlede entropi. Der vil både være et translationelt og et elektronisk bidrag til entropi, hvorimod i faststof for eksempel, der vil være noget translationelt bidrag. Rigtigt, fordi du siger, at den som er... Ja, der var den jo stadigvæk. Er det gemt her? Logaritmus er tilstandssum. Så hvem har den største tilstandssum? Hvad er den største bidrag til tilstandssum i øvrigt? Så er det. Det er transaktoren. Det var egentlig meningen, at det er det, vi skal finde ud af, når jeg regner de der tilstandssummer ud. Den ene opgave for hydrogenatom, jodatom og jodidmolekyl, hvor vi skulle regne tilstandssummer ud, finde ud af, hvilken af de 4 bidrag er inden den største, og den største er det transnationale. Og en faststof har ikke så meget transaktion. Godt. Så gas har den største. Hvad er det næste? Christian? Det er væske. Godt. Hvem har den største gipsenergi? Gas, væske eller faststof? Michael? Det må så være faststof. Det må være omvendt proportionalt. Med faldende entropi, hvor gipsenergi er større, må det også være. Hvem har den største gipsenergi? Den største, mener du, der er ikke tættest på 0? Den største mener jeg den største værdi. Okay. Størst mener jeg størst. Altså, Okay. størst. Nej, jeg mener ikke mest negativt, men det er bare den største værdi. Mathias? Det er ikke gassen, fordi den her stadigvæk logaritmus til tilstandssum. Så. Var det ikke negativt? Var det minusforhold? Jo, det var også det, jeg lige stod for. Det er bare den største værdi, selvom det er negativ værdi. Det er negativ værdi. Det er læs fra 0. Ja, jeg forstod det også. Ja, men skal de... nej, det skal jeg lige selv tænke over. Fordi hvis vi siger, at det er den tænker jeg lige over til mandag, fordi filen går op her. Og jeg vil skrive, der var gas. Her er gas. Og så har vi væske. Og så har vi her faststof.
værdi af gips. Ja, jeg kunne rede det på den måde, selvfølgelig. Ja. Fordi det var, jeg troede, min matematik var tilspændt, fordi jo større gipsenergi bliver, jo mere negativ temperatur. Så det er varmt. Og med proportionalt, det er jo sådan så lige varmt. Ja, det skal jeg lige tænke over, ikke? Den falder langsomt. Vasken falder mere. Fordi den har en større as. Så den kommer til et kryds. Den er et eller andet tidspunkt. Og gassen, den har den største entropi, så den falder mest. Hvad sker der ved de punkter her? Jonathan? Rigtigt. Der har de to faser, de forskellige faser har den samme gipsenergi. Så ændring i gipsenergi vil gå fra den ene fase til den anden, vil være 0, så vi er ligevægt. Så de to faser er ligevægt. Og det er præcis der, hvor man har faseovergang. Og hvad er det for en? Den her. Der har jeg væske og faststof. Ja, navnet, Michael. Så det der smeltepunkt, den temperatur, det er til fushælder på engelsk. Hvad er den her så? Der har vi gasses gipsenergi og vaskens gipsenergi. Mads? Det er fordampning, så den temperatur er til vap, og hvad er den sidste? Den her? Stig? Nej, så... Mads igen? Det er sublimation, fordi det er jo gas med faststof. Den får du ikke. Den kritiske punkt får du ikke i sådan et diagram. Godt, det var temperaturafhængighed. Samme leg for trykafhængigheden. Der har vi P, og T er konstant. Og vi har stadigvæk gas har en højere end væske og fast. Men hvordan ser de kurver ud nu? Går de op, eller går de ned? Og hvem stiger mest? Tryk afhængighed af gipsenergi. Mads i drejerække. Ja, nu vil de jo gå opad. Hvorfor går de opad nu? Fordi det ikke længere er et negativt tal. Fordi stigningen er jo givet ved volumen. Og volumen er aldrig negativt, så de går opad. Hvem har det største volumen? Altså, hvem har det mindste volumen? Lad os lige variere lidt. Hvem har det mindste volumen? Mads? Det er en faststof, så den stiger ikke så meget. Så kommer vel væsken. Bortset fra, gælder det for alle stoffer, at faststof har den mindste volumen, mindre volumen end væske? Rasmus? Vand er en undtagelse. Vand er det lige omvendt. På grund af hydrogenbindinger, som i faststof er jo fast, er der altså større huller mellem dem,
end i væsken, hvor de kan, fordi det er ikke faste hydrogenbindinger, kan trykkes lidt mere sammen. Så væsken stiger lidt mere, og gas har været helt klart det største volumen, så den stiger mest. Hvorfor er der ikke en lige linje? Hvorfor er den her for en gas ikke en lige linje? Altså stigningen af den kurve, den er givet ved volumen. Og min x-akse, det er jo tryk. Hvis jeg ændrer tryk, hvad sker der med volumen af en gas? Mathias? Nej. Michael, snak bare højt. Jeg sidder bare og tænker på idealgaslinjen. Ja, Lars de Bak. Det er jo en godt startpunkt, idealgaslinjen. Hvordan? Og hvad betyder det? Volumen bliver mindre, hvis trykket stiger. Så stigning af den kurve, det er jo volumen. Men volumen er jo en funktion af tryk. Jeg ændrer tryk jo. Så den stigning bliver mindre og mindre og mindre. Derfor er der ikke en lige linje. Ja, men den trykafhængig af et volumen af faststof, den er altså meget, meget lille. I princippet er det rigtigt. Der kan jeg bare ikke se det, men altså her kan jeg eksplicit se det. Så den må altså ikke tegne lige som en lige linje. Godt. Men den der trykafhængighed, den kan jeg for en ideel gas, kan jeg skrive det ud eksplicit. For ideal. Ja, nej, lad os starte på en anden måde. Ideal kommer, men det kommer først bagefter. Den der op, det kan jeg skrive om til, eller jeg kan bare tage den første del her af min differential. Så jeg kan skrive, at dg er lige med VDP for T konstant. For konstant temperatur er dg er bare lige med VDP. Det er den første del af min differential, hvis jeg holder, eller den anden del her, hvis jeg holder temperaturen konstant. Og lad os bare kigge så på gipsenergi af en mol. Den molare gipsenergi. Ved en tryk, en final tryk, det må jo være den molare gipsenergi ved et eller andet starttryk, plus integral fra start til slut over VdP, og hvis det var molar, så er det molvolumen. For at få en ændring i G, skal jeg integrere. Jeg hader de der måletavler. G, P, F, molar.
Det gælder altid. Nu lad os sige, det er et ideelt gas. Så et ideelt gas. Hvad nu hvad sammenhæng mellem volumen og tryk er? For at integrere skal jeg vide, hvordan volumen afhænger af tryk. Det være for et ideelt gas. Der kan jeg lige præcis bruge den der op. Ideelt gasloven. Og jeg valgte molar, så at jeg kan bare have en mål. Så jeg har R gange T divideret med P dP. Og det betyder, for en ideel gas kan jeg udtrykke det her som RT ln P final divideret med P initial. Og den kommer vi til at bruge mange gange.